Mikkel, du er ny hernede i FC Fredericia efter 4 år i Vendsyssel. Først og fremmest, hvorfor Fredericia? Jamen, jeg har mærket en stor interesse for Fredericia, og har mærket det siden faktisk sidste sommer, da jeg forlængede med Vendsyssel, var de meget ude efter mig og pressede virkelig på, og havde en god snak med Michael dengang. Valgte så at forlænge med Vendsyssel dengang, men har altid fulgt med. Det er klart, at vi har mødt dem mange gange, og jeg synes, det er en fed spillestil, de praktiserer, og det vil jeg gerne være en del af. Så da jeg mærkede endnu mere interesse her i sommer, så føles det også rigtigt. Jeg havde mange gode snakke igen med Michael og Stig og Clausen, som overbeviste mig om projektet, og de spiller igen den form for fodbold, som jeg gerne vil, og jeg føler, at jeg kan blive bedre i det her. Jeg føler, at det passer bedre til mig. Og så spiller de med i toppen hver år. Det er også noget, der tiltaler mig, fordi nu har jeg ligget og rodet rundt i den bund i et par år efterhånden, ikke? Og det, ja, det er ikke så sjovt. Nej, fordi netop det her med spillestilen, Michael Hansen har været træner hernede i et par år, så man ved efterhånden, hvordan Fredericia vil spille. Hvad er det, der tiltaler dig, hvilken måde de spiller på? Ja, men de vil gerne praktisere en spillestil, der foregår nede på jorden. Hurtige, små afleveringer. Har altid godt kunne lide den form for spillestil og have bolden meget og ligge inde i maskinrummet og fordele boldene. Det er noget jeg rigtig godt kan lide. Og det tror jeg bare var noget, der fik mig overbevist, fordi at det gør, at jeg ser bedre ud. Det gør, at jeg shiner mere og folk lægger mere mærke til mig på den måde, og det er jo trods alt det går ud på, at man skal nå det højeste niveau, og det vil jeg selvfølgelig stadig gerne. Jeg har stadig store ambitioner. Ja, fordi du, som du også selv siger, du kommer til en klub, der har ligget i toppen. De har været i oprykningsspillet de seneste 2 sæsoner, hvor I Vendsyssel har været lidt i den anden ende. Ja. Hvad er ambitionerne sådan for dig også på klubbens vegne? Jamen, jeg vil jo gerne. Først og fremmest skal vi lige sikre os top 6. Det er jo altid svært i den her række, men det har de jo gjort de sidste 2 år, og de har også været med, hvor det er sjovt, indtil nogle runder før det hele skulle afgøres, ikke? Og det er jo klart, det er også det, jeg håber, vi kan i år, og så skal vi holde os så tæt som muligt på de 2 oprykningspladser, som der er, og så skal vi være mere stabile i det oprykningsspil, der forhåbentlig for os kommer efter jul. Og igen, det er noget, der tiltaler mig helt vildt meget. Det er der, man møder de bedste modstandere, og det udvikler en. Og det er i sidste ende med til at gøre mig bedre. Du er også kommet lidt op i år, du er blevet 27 år, og du kommer herned af en af de ældre hernede i en meget, meget ung trup, får en rolle, som er måske sådan lidt mere ledende på banen. Det har du egentlig været lidt vant til for Vendsyssel også. Ligger det meget til dig at have sådan en rolle som leder på banen også? Ja, det gør det. Det gør det. Jeg tror, jeg er den. Ja, statur, der gør det. Det ligger meget til min spillestil, at igen at skulle ligge inde i et maskinrum, så det kræver også, at man har lidt verbalt. Og det er jo klart, at jeg vil gerne tage noget ansvar i og med, og jeg også er en af de ældste nu, ikke? Selvom 27 ikke lyder meget, men på det her hold, der gør det. Og det er også det, jeg er hentet ind for. Også at kunne tage en lederrolle nu, hvor vi også har mistet Ege, som bare den del ret godt. Og det er også noget, jeg ser frem til. En god udfordring for mig at kunne lede og styre et mandskab, som er lidt yngre, end jeg er kommet fra. Ikke? Da du kom til Vendsyssel i sin tid, nåede du også at spille Superliga en enkelt sæson. FC Fredericia har ligget notorisk i Nordic Bet-ligaen de seneste 21 år, banket på til oprykning et par gange. Ja. Tror du på, at det kan blive Superliga hernede igen? Ja, det tror jeg bestemt. Altså det, jeg ved godt, at det her har ligget første division i mange, mange år, og det har altid været lige ved næsten, og med Fredericia, det tænker man altid udefra, at de starter altid godt og kommer med i top 6, og jamen, så går de døde, og det er jo i sig selv rigtigt nok, men det er jo det, vi skal prøve at få tippet over til vores fordel, at det der med, at det kan godt være, at vi er med i største del af sæsonen, men vi skal også kunne gøre det færdigt. Og det er der ambitioner for, og det tror jeg også, der er potentiale til i den her klub. Det er også derfor, jeg er taget hertil. For jeg vil også gerne op i Superligaen igen. Det er klart, at det var en fed oplevelse, og ja, jeg følte virkelig, at jeg godt kunne være med. Og det,
det tror jeg alle fodboldspillere vil. Så helt klart, det er ambitionen. Og selv du har været i Nordic første division i en håndfuld år, sådan cirka. Der er sket rigtig meget i den håndfuld år. Hvor meget sværere er det at rykke op nu? Det er svært. Det tror jeg er rigtig svært. Du kan se, at alle kan slå alle i den her række, og det er en række, som kun bliver bedre for hver år, der går. Hvis man ikke er der på dagen, så taber du altså. Selv til et oprykkerhold, som vi gjorde i forleden dag. Ikke? Alle kan slå alle, og der er gode fodboldspillere i den her række. Og det ser man. Det ser man hver dag, det ser man hver weekend. Så det er ikke nemt at rykke op. Det så vi også med Helsingør, der var foran med 11 point sidste år. Og smider det jo så, som ingen rigtig havde troet på. Men det er den her række i en nødskal. Men igen, det er fedt at være en del af, for det gør, at du er på tæerne hver eneste kamp. Og det skal man være som fodboldspiller. Og du er ikke den eneste nye hernede i den her sommer. Der har været en ret stor udskiftning og en ret stor foryngelse af truppen. Ja. Også kan man mærke det at komme herned, at det er en meget, meget ung trup og en meget måske sulten trup? Først og fremmest er det en sindssygt sulten trup. Det kan jeg mærke. Kan jeg virkelig mærke, at miljøet er rigtig godt. Det var det også deroppe, men der var lidt mere klikker. Og det her kommer du ned til en trup, som virkelig er sammentømret, selvom der er mistet et par stykker. Men dem, som er kommet ind, og dem, som var her i forvejen, har været gode til at tage imod en, og gode til at falde til. Og det gør virkelig, at der er en sund konkurrence. Jeg føler, alle kommer godt ud af det med hinanden, og presser hinanden til det yderste. Det kan jeg tydeligt mærke, når jeg kommer hertil. Og det er jo, igen, det skal jeg også være med til at bibeholde, som den her leder, jeg nu er. Ikke?